Jens Jungersen, JJ Argo her, hvor vi er på Birkels og Hovedgård. Ja, og jeg hedder Christian. Jeg er driftleder her på stedet, hvor vi driver 3.000 hektar planteavl. Omdrejningspunktet er 400 hektar kartofler, en del frøproduktion, juletræsproduktion, og selvfølgelig korn, raps osv. Og vi er et rigtig lavt område her og nord for Limfjorden, hvor vi får rigtig store nedbørsmængder. I og med, at vi bor tæt på Limfjorden, så er vi også i et lidt lunere lokalitet end ellers her i Vendsyssel, og derfor så ser vi et forholdsvis stort septoriepres. Vi har i dyrkningsåret 2019 haft balejer i overprøvning i et stort parcel, hvor vi har haft 1,5 hektar igennem flere sprøjtespor og i forskellige doseringer. Det har virkelig været spændende at følge det igennem hele vækstsæsonen, og jeg vil sige, at de hvide stokker, de har næsten været overflødige. Ja, det har været nemt at se fra vejen, hvorhen parcellen har været placeret. Og da vi skulle høste, der var det også lidt interessant. Jeg fik lov at høste, og det var rigtig interessant. Det er i hvert fald helt sikkert noget, vi vil tænke ind i vores sprøjtning også til næste sæson. Også fordi der er en vis form af kursiv effekt i midlet, så man har mulighed for at få en lidt bedre rettidighed, når man skal sprøjte mange hektar. BASF. We create chemistry.